Nu kommer film. Hej. Er nogen, der ved? Den dragfrugt der. Vi ved det ikke. Dragfrugt. Hej, film på dig her. Du har ikke fakta i går. Jeg vil hellere i bad. Jeg fik faktisk ikke i bad i går. Vi er på Rosov. Det er virkelig. Op med en lyser. Ja, fordi der er nogen i den, ikke også? Må jeg smage din dragfrugt? Dragfrugt. Har du taget med lakrids der? Jeg har ikke taget det lakrids. Nej, det kunne godt være, at du har taget med lakrids. Arm! Jeg tror, vi spiser med chips. Det er 4. Nej, hallo, tag lige røret, du pisker. Makronen. Ja, jeg er creme. Kom nu. Ej, det er faktisk en kort ærme. Eller, ja, det er helt ikke. Fuck! Den 3 kvart ærme. Ej, jeg tror, jeg er den 2/4 kvart ærme. Seriøst. Det bliver en vitaminvand, hvis jeg gør det. Jeg tror, de koster 21 kroner. Nej, det gør de ikke. De koster 18,5. Drop det. Okay. Prøv at se, hvad jeg kan. Vi skal fortælle dem det med nødderne. Nej, det skal vi ikke. Og lige siger sådan, han kan ikke tåle nødder. Det der klipper jeg bare ud. Nej, han kan ikke tåle nødder, ikke? Nej. Så siger jeg sådan, nå, men så er det meget, han ikke kan spise. Ja, han kan godt spise noget, hvis de er på. Nå ja, eller hvis de er brændte. Løse brændte mandler, dem kan han godt spise. Men mandler er ikke nødder. Jo, Nej, det er. Mandler er en nød. Nej, det er det ikke. Nej, det er ikke. Jeg kan godt vide over for jer. Slå det op. Gud lille. Skal du? Ja. Godt. Hvor så den guldbil henne? Jeg fik bare lyst til at suge. Jeg hedder Lars. Jeg har sådan, når folk de begynder at grine over, at jeg hedder Sofie Louise, ikke? Det er jo ikke sjovt. Sig det lige sjovt. Sofie Louise. Det er ikke sjovt. Det er bare ikke. Jeg er ikke engang sikker på, at han er 15. Han går jo 8. Lars, er du 15? Er Hans ikke? Er han ikke 15? Det ved jeg ikke. Han går i parallelklasse med Lars. Nej, jeg tror det ikke 15. Han er så seriøst voksen. Vi lægger Lars. Godt for ham! Det ringer faktisk ret nice. Love. Så var det i Fields, vi var? Vi var i Fields og shopping. Og det var i vinterferien sidste år. Tror jeg. Ja, hver. Og så var der sådan en mærkelig mand, ikke? Og han havde bare fucking langt hår, ikke? Og så peger jeg på ham. Lad være. Og så siger jeg sådan, klam. Var det ondt sagt? Det sagde jeg ikke. Jeg sagde, se Lea, der er en mand med, med mega langt hår. Står mig. Hvor? Han var lige foran os. Og så havde hun ikke kontaktlinser, så derfor kunne hun ikke se ham. Så jeg tog et billede af det. Jeg troede, det var en dame jo. Det var det ikke. Han var indianer. Hvad? Han er lækker. Vi så også. Film på mig. Ja. Opmærksomhedskrævende. Vi så nogle fyre omme bag kassen i Kvickly.
Så overvejede vi at gå over og spørge min nej. Ja. Der var min mobil. Det var fordi, ja, vi var ikke kviklige, ikke? Vi var ikke hyggelige. Og så siger hun sådan, så siger sådan, prøv at se, der må vi bære. Og så var der bare en hel kasse fyldt med lækre mænd, eller drenge, hvad kan man kalde dem? Fyre. Fucking lækre, ikke? 3 af dem. Så overvejede vi at gå hen og spørge ham, den lækreste, om jeg måtte købe en kakao. Men det gjorde vi ikke, fordi Du kan ikke tage en kakao! Der er drenge. En pige og en dreng. Farvel.